her cirrusulden, så cirrusuldenheden på den måde, den er med i al evighed. Lad os prøve at tage det op. Altså, hunden, Sirius-hunden, det er en hund på stjernehimlen, der hedder Sirius. Der er tre hunde på stjernehimlen. Der er den lille og store Canis, som er jagthunden, og så er der Sirius-hunden, som er en dejlig hund. Der er der en hundestjerne, der er der. Og det fortæller om, at vi altid har haft hunden hos os. Det var grækerne, der lagde den. De gav navne til de billeder på stjernehimlen. Og den Sirius-hund, den er der hos os, den er hos mennesket, og vi sådan har været der altid, hunden. Der er også bjørne på, altså bjørne, og de jages jo. Er de der hunde for eksempel, jages de på himlen, bjørne, det gør de. Det er ikke derfor, de skal dyrkes. De skal jages, fortæller grækerne. Og hunden, den er hos os.